til kanalen, som der hedder onenavn.dk. Vores kanal, den har ikke nogen subscriber endnu. Men det handler sådan helt om, at vi skal rent faktisk ud og vi skal spille, vi skal udenfor, vi skal hygge os. Vi skal kraftedeme have det sjovt. Vi skal ikke bande. Ja. Og lige nu, så sidder vi inde i en stald. Ja, over ved mig. Og jeg sidder med en kat, som er en rigtig sød kat. Som giver mås til mig. Ja. Og ham, der sidder og filmer, det er en, der hedder Oliver. Som der har en kanal, der hedder, jeg tror det var Mette Larsen. Det er fordi, vi ikke ved, hvordan vi skifter navn. Det skal jeg nok hjælpe jer med. Og det, vi skal lave lige nu, det er faktisk bare startvideoen, kan vi godt kalde det. Startvideoen til vores kanal og fortæller. Og der kommer måske en like, en link til Olivers kanal. Men jeg tror ikke, de har mere at sige om det. Nej. Så farvel. Farvel. Og hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et like. Og hvis I ikke kan lide videoen, så er det også okay, hvis I giver en dislike. Og så håber jeg, at vi ses til næste gang. Hej hej. Hej hej.